Så ja, lad os da prøve at sætte det i gang nu. Og jeg håber, lyden er i orden. Jeg har skruet lidt ned og sådan noget. Så, cola. Nej, skal vi se det her? Men ja, I kan se, at det er Heartgold, som jeg spiller. Ja, det kunne jeg i hvert fald se, fordi det var Ho-Ho og ikke Lugia, men nej. Om jeg har hørt om Pokémon MMO? Ja, det har jeg da. Jeg har faktisk også prøvet det for et år siden eller sådan noget. Og by the way, hvis I oplever lag og så videre på Twitch, så husk bare lige at gå ind ned i den der, hvor der står source, og så ændrer det til en lavere kvalitet. I burde sagtens kunne se det på lavere kvalitet. Det er ikke det mest krævende spil. Nej, det var Suicune, jeg så dernede. Så, og by the way, det har jeg faktisk glemt at skrive i reglerne nede i bunden, men det her, det er randomized, så der er ikke, jeg ved ikke over en skid om, hvilke Pokémon der kommer, og jeg aner ikke, hvad jeg starter med, jeg aner ikke, hvad træner har, jeg har ingen idé om, hvad folk har. Det er 100% random. Og det kan også godt bide en i røven, for det kan godt være, at nogle Pokémon lige pludselig bare kommer imod en eller anden og bare smadrer dig. Så au. Er det, hvad, skal jeg skrue ned for lyden lidt en tur? Kan jeg lige gøre sådan her? Sådan der, det var måske meget fint. Så nå, okay, så der er en, der lige er blevet færdig med at se min Fire Red-serie for et par dage siden. Og det er da meget nice, at du faktisk lige blev færdig med det. Så lad os se. Kom så, controller. Ej, for se, det ikke virker! Jeg har lige opsat den! Hvorfor havde det? Var det fordi jeg ikke havde... Nå. Som det virker. Okay, den virker. Det er fordi jeg ikke havde... Jeg skal lige ændre background input, så nu kan jeg... bruge den selvom. Okay, fint. Jeg har ikke brug for nogen information, fordi jeg er pro. Nej, so this would be called Twilight, wouldn't it? What the fuck? Lad os se, hvad vi får her. Er det så også random? Nej, det er det ikke. Det er det normale. Det er normale, den er mere roll. Eller Pikablu, som den også engang blev kendt som ved et uheld. Og det er den her, der var min... Altså, der er virkelig bare sådan et, hvor man bare tænker, seriously? Hej, er du en pige eller en dreng? Jeg kan ikke se det på dig, sådan... Nå. Jamen, jeg er en dreng. Please tell me your name. Hvad hedder jeg, folkens? Hvad hedder jeg? Hvad synes I, at jeg hedder? Ej, jeg kan godt lide, at der er lavet folk, der begynder at skrive pige, sådan som vi skal være det sådan. Nej. Hvad skal jeg hedde? Numse. Pølle. Robsebut. Altså, den kunne jeg bedre lide, den der. Det er Kurt. Frækkert. Obama? What? Sammy? Nej. Bobsebob. Jeg gør, at der er mange, der har skrevet Robin også. Så jeg tror bare... Skal vi bare kaldes Robin? Er jeg totalt kedelig? Eller skal jeg virkelig finde et eller andet mega uhyggeligt navn?
Bobo. Boxeren. Oh, hej, Sammy. Hvad følger du med? Baconmeister. Oh. Hvis jeg kan skrive det. Nej, det kan jeg ikke. Mit navn det er for langt, desværre. Jeg kan ikke skrive Baconmeister. Jeg vil ellers gerne have skrevet det. Det var et lidt sejt navn ellers. Ho-ho! Dr. Freik? Bobby. Hvad din mor? Ej, kawaii. Ja, jeg kunne kæmpe mig. Oh shit! Men... okay, jeg kan godt lide den der med bacon. Det er lidt synd, jeg ikke kan hedde det der andet der, men jeg skal kalde bacon. So my name is Bacon? Yes. Nej, så det også her. Og det viser sig også, hvorfor jeg har valgt at lægge den nederste skærm ned i bunden, fordi der er ingenting på lige nu. Der er stadig menuen er og sådan noget, så... fuck, jeg kan slet ikke få menuen frem lige nu. Kan man ikke det normalt? Okay, professor Ellen prøver at lede efter os. Det er sjovt! Det er sjovt, hvordan at det er sjovt med det her. Det er at at i det originale Gold, der er din der er trappen i højre side. Her er det i venstre side. Ja. Ja, lad os bare save the game. Lad os se. Men jo, noget mere, du... kan vi ikke godt speede det op? Saving a lot of data! Okay, så skal vi lige have... options, fordi den der tech speed, den skal op. Så kan vi se frame, den er meget nice. Så. Hello. Jeg kan lade være, at de bare får sådan en ekstra character ind i det egentlig, fordi originalt så er der ikke nogen ekstra character. Der er der dig, og så er der ham der Silver, eller hvad man kalder ham. Din rival. Ham deroppe, ham der douchebaggen her. Ham der skubber dig. Virkelig svin. Nej, vi kan få en Pokémon. Og det sjove er, at det er randomized, så jeg har ingen anelse om, hvad jeg får. Kom så. Mr. Pokémon. Nej. Godt. Skal jeg vælge Pokémon nu, eller hvad? Hvad er chancen? Det er random, hvilken Pokémon det er. Og jeg har sat til 100% random. Og Bulbasaur er en af dem. Hvad er chancen? Shop it! What? Jeg kan godt lide, hvordan den lyder som en Totodile. Ja, det er lidt klart, hvad jeg tager. Seriously, hvad vil I tage, hvis det var? Vil I tage Shoppet, som er en fucking ghost Pokémon? Tauros? Eller en Bulbasaur? Jeg vil sige, ghost Pokémon er faktisk brugbar nok i sig selv. Fordi du ligesom har fordelen, at det er svært at blive ramt. Men jeg tror nu, jeg vil foretrække den anden. Så jeg vil foretrække mig at bare tage Bulbasaur. Touch the Pokémon button to select
Okay. Ah. Jamen, så skal vi give den et navn. Hvad skal den hedde? Bulbo? Hvad er det for et navn? Ja, jeg kan godt huske Lange Claus, folkens. Det var en af vores mest own age Pokémon, og den tæskede bare. Plantejens? Quentin Tarantino? What? Hvorfor er det altid Dildo Lars? Hvorfor? Junior Bacon. Bacon. Ja, Baconmeister lyder fedt, men det kan ikke det kan der ikke noget at være. Fordi Bacon vil slut der, så er der kun 5 bogstaver der. Du kunne lave 10 bogstavers navn. Så det er for langt. Åkande. Skal det være samme i det her? Åh, chili. Nom. Det der med at have folk der grund. Nu må jeg lige finde fat i navnet her. Skal se. Okay, der er en del der skriver Sami, kan jeg se. Okay, ved du hvad? Lad os kalde det, fordi det er en Bulbasaur. Så, let's go. Ja, tak for potions. Jeg skal bruge Pokeballs. Ja, det er en Pokemons svag start. Du skal ikke lade være med at bruge potions, hvis du tror, den er i far. Nej, det skal jeg nok lade være med, for ellers er vi tabt. Åh, jeg skulle kalde den Tentakel. Åh. Den forlader hende bare, den der hele tiden. Jeg er bare sådan like, nope. Nå ja, om Bobbes var en pige, det kan faktisk lige tjekke. Undskyld Sami, du er blevet til en dreng. Ej, Sawi. Nå ja, det er ikke noget med, har jeg ikke lavet jeg kan ikke huske, om jeg har om jeg har lavet random moves også. Nej, der har jeg ikke. Den valgte jeg at lade være med. Og lige nu kan vi selvfølgelig ikke fange nogen Pokémoner i første område, så derfor så ignorerer jeg lidt reglen med, at vi må fange den første lige nu, indtil vi får de første. Nå, jeg skal gå tilbage til hende. Nå. Hello. That's a cute Pokemon you have here. Nej, hvor er jeg heldig. Så. Hvilke to menupunkter er det egentlig, jeg mangler? Wait a second! Hvor jeg heldig, jeg har fået professor Elms nummer. Ham har jeg meget lyst til at snakke med. Nå. Han er ikke så glad for mig. What the fuck?
Nu er den bare glad. Okay. Ja, det er Pokédexen, det er rigtigt. What? Hvad er chancen? Hvad er chancen for, at vi starter med en Bulbasaur, og vi finder en Squirtle? Og lad os bare sige, det er altså generation 4, det her. Nej, det kan... Nej, er det 4 eller 5, det her? Det er vist 4. generation. Nå. Jeg kan så ikke fange lige nu. Det er også derfor reglen om, at jeg ikke må fange en Pokémon tæller, eller at jeg skal kun må fange den første. Den tæller ikke lige nu, fordi jeg kan, som I nok kan regne ud, ikke fange noget lige nu. Så derfor så må jeg fange, når jeg kommer tilbage i området, når jeg er Pokéball, så må jeg. Sådan er det jo, når jeg ikke, når de ikke giver mig dem. Nej, det her er ikke generation 2, nu må I styre jer. Det her er en remake af et generation 2 spil. Hvis når det, i remakesne tilhører den generation, de er lavet til, ligesom at Fire Red og Leaf Green, det er ikke generation 1 spil, det er generation 3 spil. Og det er meget nemt, fordi at jamen hvis du skulle have været generation 1 spil, jamen så kunne du ikke have fået de nye Pokémoner. Det værste er, vi kan slå dem. Okay, jamen bare lav alle starter Pokémonerne her, ikke? Hvorfor ikke bare lave alle starter Pokémonerne ligge her? Ja, det giver meget mening, ikke? Kom så sammen, I får level op. Ja. Det giver bare ingen mening, hvorfor det er lige præcis dem. Der må gerne lige få Wine Whip. Så jeg har ikke lyst til at dø den her. Altså jeg har ikke lyst til at Sami skal dø, fordi at især ikke fordi det er Sami, men også bare lige fordi at jeg ikke lige lyst til at skulle reset her, for den virker til at være ret god den her. Sing. Endnu en Squirtle! Jamen, det lyder jo ret positivt, at jamen, vi finder nok enten Squirtle, eller hvad vi gør. Giv mig nu bare den Vine Whip. Og man spiller helt indtil Kanto. Det har jeg ingen anelse om. Jeg ved ikke, hvor langt at jeg når. Det er jo efter, hvor jeg kan risikere at dø lige pludselig. Med i Fire Red eller sådan noget, der tabte jeg lige op i generation. Der mener jeg, det var det ikke Elite 4, jeg tabte ved. Der var der en, der bare slagtede alle mine Pokémoner. Og der var der ingen grund til, at jeg skulle fortsætte videre. Jinx. Jeg gider virkelig ikke have en Jinx, når det kommer til det. Nå. No reason to take it. Bare lad den være. Hvordan er man sætter spil til random mode? Bare søg efter Pokémon Randomizer. Så finder du det. Den hedder Pokémon Universal Randomizer. Og jeg tænker nok, hvorfor jeg ikke kæmper mod den her Jinx. Og det er fordi, jeg er bange for, at den har et Ice Move. Og hvis den har et Ice Move, så boller den mig. Fordi den er godt nok andet level 3, men Ice Moves er jo super effektiv. Jamen okay, så kommer der også lige en Claydol. Okay, bye bye. Der er mening i det. Come on! Ah, Celio!
Jeg skal bare lige holde lidt øje med mit liv, fordi jeg har ikke lyst til at dø. Nu skal vi så høre om, hvordan det hele er herinde. Gider ikke til at se det. Man får hans gamle sko, som man lige har på. Bare roligt, de er allerede varme i forvejen. Lækkert. Det lyder da rigtig dejligt, at man du har holdt dem varme for mig. Så. Godt, skal vi se, kan vi få nogle pokeballs så? Nej, det kan vi ikke endnu. Så derfor, den der regel med, at vi kun må fange den første Pokémon, den tæller ikke endnu, fordi vi har ikke mulighed for at fange noget endnu. Så det er også derfor, så vi kan virkelig slet ikke få noget fra første område. Her er ham igen. Et kort. Seriously, hvornår... Hvem bruger de der kort der? Jeg har aldrig brugt et kort rigtigt i Pokémon-spil før. Det er også random. Iron Plate. Hvad gør den? Gør stålangreb bedre? Du ser, der er den herinde. Apricorn box! Woo! Hvordan jeg finder rundt i spillet uden kort? Jamen, jeg har bare spillet næsten alle generationerne af Pokémon så meget. Så man husker det jo. Jeg gør det, det er grin. Det er ikke green, det er grin. Bam. Den kan jeg jo ikke skade. Eller jeg kan godt skade den, men det bliver besværligt, hvis jeg skal skade den. Okay, den kan jeg slet ikke engang huske, den der faktisk. Det er en af de der få på mig, jeg ikke kan huske. Nope. Jeg vil bare gerne have mit... Jeg vil gerne bare wine whip. Hvad så? Wine whip. Bam, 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 bam. Kan de bare blive lidt mere creepy? Nej, hvis det er det eneste, den har... Hvorfor? Kan de bare blive mere irriterende? Jeg ved ikke, hvad et ægglok er, by the way. Der er ingen idé om. Kan jeg dræbe den? Ah, okay. Skal jeg kun en. Jeg er Twitch-partner, by the way. Der var en af undrede, så skriver jeg, undre mig over, at du egentlig ikke er Twitch-partner. Jeg har været Twitch-partner i over et år nu. Snart halvandet år, eller sådan noget. Så jeg har bare ikke, hvad den hedder, subscribe-button. Det er det eneste. Og
Om jeg kan spille noget andet efter? Jeg ved ikke lige, det er livestream her. Det er livestream, det er nok primært dedikeret til det her i start. I hvert fald nu. Ah, come on, vågn nu op. Langsom skid. Sammen med din dovne skid, du skal ikke sove. Ah, det ille frø til først man får. Ah, godt. Brian roster på en stream? Seriøst? Hvornår? Steel type moves, tænker nok du det. Det virker da totalt rain omvendt der. Men jeg trykker på den til min højre. Så går den til venstre. Har jeg vendt rundt på det der? Ja, jeg har vendt rundt på dem. Det giver mere mening. Åh, det var ikke meningen, at jeg skulle give det at gøre det, faktisk. Hvorfor den igen? Selvom... Nej, det kommer til at tage 100 år, det der. Og bare, hvis I ser, at jeg kigger den her vej, ikke sådan helt... Okay, en dark rej, ikke? Ja, fint nok! Det giver meget mening! Jeg begynder at være lidt paranoid nu. Jeg tror lige, vi giver den en potion. Fordi jeg har ikke lyst til at tabe allerede nu. Spil Quickscope Simulator. Quickscope Simulator. What? What? Hvad skete med mig? Jeg er blevet spist levende af emulatoren. Seems legit. What? Jeg er blind. Huh? What? Yeah. Jeg blev til missing no. Okay, tak. Jeg kan bare ikke se noget. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan ikke se en skid. Jeg er blevet blindenen. Jeg er blevet blindenen. Det er det mega nice. Jeg kan ikke se noget. Fuck. Det er noget lort. Jeg håber jeg kan. Nej, jeg fik Pokédex. Jeg synes det er stadig virkelig lidt uhyggeligt. Jeg går rundt med to gamle mennesker i sådan et lokale her. Og der er ikke noget lys. Så, nu kan jeg. Så kan jeg lige trykke save. Det var noget fucking mærkeligt det der, mand. Jeg vil allerede spille i 28 minutter. Holy fuck. Det kommer til at gå hurtigt. Min finger knækkede. Og så. Godt. Så burde jeg lige kunne trykke reset heroppe. Så. Sådan der, så kan jeg se noget igen. Ja, det var Vine Source Rum Corruptor. Oh no. Nej, jeg skal ikke ringe til moren. Nå, hun er bare ligeglad. Oh yes, den kan vi tæske nu. Go Sammy. Kick it up.
Nå, jeg mente altså, det var super effektivt. Nå, det er ikke Rock the Steel, den er. Ja, det var Illuminucci. Bam, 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 bam. Nå, what? Hvorfor lyder den sådan? Og jeg ved godt, I hader, når jeg spoler op, men det gør jeg. Bam, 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 bam. Ej, Sammy, din skid, du skal ikke sove igen. Så! Jeg burde næsten, jeg ved ikke om jeg kan gøre sådan, så den ikke laver lyd, når man speeder op, fordi så tror jeg, det er det der mange synes er pisse irriterende at høre på. Det er, når man spoler, det bare siger bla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 bl
Hvordan det kan være, det tager noget tid, når man sender en besked? Når I skriver, så kommer det næsten instant til mig, men til gengæld, streamen er en lille bitte smule bagud. Så det er bare det, I skal regne med. Om der kommer mere Borderlands, det tror jeg ikke, du skal regne med. Fordi dem, der laver Borderlands, er ufatteligt fjendtlige over for YouTubere. De har direkte, jeg mener, jeg læste direkte, at det, altså på deres officielle hjemmeside, at hvis du har Borderlands på din, på din channel, og du har reklamer på dem, så vil de eller fjerne videoerne fra din kanal. Nej tak, vil jeg i hvert fald sige så. Jeg er allerede, what the fuck, jeg er blevet... Da, what? Hvad sagde mig? Hvem fuck er jeg? Ja? Okay? Og her kommer min rival. Jeg er ikke særlig, Nå, i det mindste virkede den der da. Cyndaquil! Hey, han startede med normal Pokémon! Nej! Hvorfor har han den der, jeg er svag overfor? Jeg har sagt, det skulle være random, den starter med. Heldigvis har han kun tackle lige nu, så kan det være lige meget. Så, tæsk! Kan jeg spille Battlefield 4 på ultra flydende? Nej, det kan jeg ikke. Nej, ikke igen. What the fuck? Nå. Emulatoren her er bare en lille smule sådan... pricky, jeg ikke rigtig lige gider. Så jeg kan lige prøve at se, om jeg kan ændre noget i videoindstillingerne eller sådan noget, men det er lidt træls der. Okay, jeg skal lige prøve at se, hvis jeg nu siger, er der ikke et eller andet med, med display method, det er mere sådan der, jeg ved ikke om det er godt nok det der, men jeg må nødt til at resette den igen. Nå. Heldigvis er det ikke så slemt at reset, fordi det er en emulator. Det var mere nederen, hvis det havde været en rigtig DS. Det ser ud til at være mindre glitchy nu. Kan være det fikset problemet? Nå. Åh, så er jeg glad. Så lad os se. Hvad for en jinx? Jeg har jo been jinxed. Ej, men... hvorfor... Sammy er så glad for at sove. Det er helt utroligt.
Godt, lad os håbe, der ikke sker mere glitches nu. Vi skal gå tilbage her. We are investigating the case of the missing Pokemon here. Rule number one, whoever did it will come back to the site. What? Hvad er det for en fucking dårlig politibetjent, det her? Det er bare sådan lidt... Jeg mistænker dig, for du kom tilbage til gerningsstedet. Ej, det er ikke ham, der var en rødhåret dreng, der kirkede ind. Det må være ham. Jeg kunne også bare påstå, at der var et spøgelse her også. Hvad skal vi kalde vores rival? Han skal have et rigtigt, rigtigt nederen navn. Han skal direkte være... Nej, og jeg kan godt lide, at der er en, der skrevet monsterløse Red Bull. Jeg begynder bare at tænke på at kalde ham her Red Bull, fordi han har rødt hår. Men nej, det er næsten en positiv ting af Red Bull, ikke? Lugtepool! You genius! Nej, hans navn er for kort! Jeg kan ikke kalde ham Lugtepool. Husum! Hed han ikke også Husum i Fire Red, da jeg spilte det? Tror han hed Husum der. Det er måske lidt kedeligt, hvis vi kalder ham Husum igen, ikke? Mr. Shitty Fuck. Damned. Bob. Ginger. Husk, man kan kun skrive 7 bogstaver, folkens. Pikdyr. Nej, jeg skal da ikke hedde Robin. Hvad er det for noget? Selvfølgelig skal han ikke hedde Robin. Det er mig. Kage. Satan direkte. Samrita. Det kan faktisk lige præcis stå der. Men Sammy har ikke rødt hår lige nu. Eller det er ikke rødt det forreste nu. Nu er det lilla. Diller. Jeg kaldte den firat. Det kunne faktisk godt være sjovt. Så ja. Bf. Nej, det skal jeg nok lade være med. Jordbærhjelm, what the fuck? Stop! Hvad skal vi kalde dem? Hvad kalder vi ham her? Anders! Andersine, ja. Det er simpelthen hatten. Så det er LMH det her, men han har da ikke nogen hat. Baron Saltballe! What? Senpai? Det værste er, at vi er nødt til at finde et navn, ikke? Red Tube. Hvorfor har jeg ikke brugt min mus før? Eller er det måske lige overkanten at kalde ham for det? Måske ikke Red Tube. Men har der ikke været en anden... Det værste er, at Red Tube faktisk er det der. Der var en, der kom med en rigtig genial ind her, hva'? Det er jo min rival. Det er YouTube. Jeg ved godt, det er et nederen navn.
Men der er så mange af dine navne, der bliver foreslået, det kan... For fuck's sake, Daniel, jeg lige har skrevet tomat. Det vil jeg faktisk hellere have haft. Tomat har lyder nice. Ah! Øv! Værsgo, Mr. Vick, til dig. Så. Nå, det er lidt ærgerligt, jeg faktisk vil hellere have heddet det, faktisk. Det er lidt surt. Ups. Åh, jeg har ikke nogen pokeballs. Stadigvæk ikke. Åh. Ja, er der ikke noget med at få dem nu? Jo. Hun viser mig vist, hvordan man fanger en Pokémon nu. Ja, og så får jeg pokeballs. Perfekt. Sådan finder man ikke Pokémon, man står ikke bare smadret i græsset. En Rattata. Jeg gider ikke se hendes tutorial. Jeg bare har hans pokeballs. Tak. Please, en Squirtle. Please, Squirtle. Squirtle, nu må... Det der, den der kommer nu, er den vi må fange. Squirtle. Squirtle. Kom nu! Eller slet ikke kom noget. Nej! Hvad f... Så den Pokémon vi må fange er en vi slet ikke har set før. Det er en fucking... Den gider jeg ikke engang have. Den er level 2, hvad skal jeg bruge den til? Hvis du var en Squirtle, vil jeg gerne træne den op. Men når det er en fucking... Det gider jeg ikke have. Nej! Squirtle, så vil jeg hellere gå ud uden Pokémon. Nej! Miss Fat Girl. Dustclops! Det var fordi det er blevet nat? I spillet, er det ikke? Jo, jeg tror faktisk det er blevet nat i spillet! Ja, det gør! Så er det derfor der er helt andre Pokémoner, eller hvad? Nej, det skulle jeg stadigvæk. Og vi må ikke fange den. Det bedste vi kan gøre, det er at give den et slag med en whip. Øv. Endnu en af dem der! Dig kan jeg ikke lide. Robin, få en nummerplade, hvor der står sviske på. Det kunne være fucking sejt, men det koster 11.000 kroner at få sin egen nummerplade, og det gider jeg da i hvert fald ikke bruge 11.000 kroner på. Så. Hippo potato! Skal vi se. Har du... Hey, der var der ikke to før, var der? En heal ball? Nej, det er en lorte pokeball. Okay, hvis vi lige... Fordi problemet er, at jeg skal sørge for at have potions også. Fordi... Jeg vil altså ikke have for mine dør. Og fordi det er Nuzlocke, antidote. Jeg har før haft en, der døde af forgiftning. Så vi se.
Vi gemmer os lige en tur her. Vi har allerede spillet over en time. Hold op. Det gik stærkt. Hvad der sker for det der lygtepæl for noget? Jamen, det er fordi, der var en gang... Jeg skal forklare lugtepul. Det er fordi, der var en gang, hvor jeg havde den her, der website, der hed sabo.dk. Jeg har det ikke længere. Og der sad jeg og, og skrev, fordi at udenfor, der regnede det helt... Det sned helt vildt. Og så skrev jeg bare, at der lå... Vil jeg skrive, at der ligger sådan 25 cm sne oven på lygtepælen. Og på grund af, at jeg ikke kiggede på min tastatur, mens jeg skrev det, så kom jeg til at skrive, at der ligger 25 cm sne oven på lugtepulen. Og det er der, lugtepul kommer fra. Okay. Den første, vi ser her, er den, vi må fange. Og det gik stærkt. Okay, det er vel okay, I guess. Lad os prøve at tage den. Tryk A, B, A, B, A, B, A, B, A, D, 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 firkant. Nå. Lad være med at gå ud af den der. Åh, ja, jeg kan ikke. Det var spillet mine Pokéballs! Ja, så. Og ved du hvad, det er rigtig godt, der var en, der sagde, jeg kunne kalde den tomat. Og det synes jeg faktisk også, jeg vil gøre. Fordi den er en fucking tomat, og den er faktisk ikke en tomat, men den kunne godt... Man kunne godt misforstå den for at være en tomat. Så kommer en Hitmonlee. Selvfølgelig en Pokémon, jeg faktisk skulle have brugt til noget. Men nej, nej, den måtte jeg selvfølgelig ikke få. Wow, wow, wow. En Aron. Kan vi teste den? Se. Okay, det er ham her. Det er ham, der altid er kendt som at være Joey. Det er ham der, som der altid ringer for dig for at sige til ham: hej, min Rattata er så fucking sej. Lad os se, hvad det er for en Pokémon, den har nu. Nå, han har en Rattata. Ham. Pidgey. Okay. Lad os se. Nå. Du gider ikke kæmpe mod mig, så lad bare lade være. The fuck er det? Det er nogle af de der generation 4 Pokémon, jeg aldrig har nået at se, fordi jeg ikke rigtig har spillet generation 4. Det er måske en lidt farlig situation, det her. Jeg tror lige, jeg løber tilbage, fordi Samia er ved at dø. Og hun sover. Åh, se nu sød. Hun er bare sådan ked af det, nervøs og bange for at dø og sådan noget. Jeg er da næsten sikker på, at jeg gjorde sådan, så modstanderen også fik random Pokémoner.
især, fordi jeg mener da, jeg gjorde det. Det kan jeg nemt se, hvis jeg lige går ind i randomizeren, for det synes jeg da, jeg gjorde. Jeg skal lige trykke load settings. Ja, træners Pokémon. Ja, den er så til at randomize træner. Det var da underligt, at der ikke kom noget specielt der. Døj! Giftpulver! Det er okay. Jamen, jeg synes også, det virker som de Pokémon, de har. Det der undrer mig lidt. Og Sleep Powder. Det vil jeg hellere have en Poison Powder. Men jeg synes også, det ligner som om, at det er de Pokémon, som de har normalt. Så I don't know. Jeg valgte, det skulle være type-themed. Den har åbenbart nok... Det ligner, den ikke har randomized Pokémon'erne, så. Det var da mærkeligt, at den ikke har gjort det, fordi jeg faktisk valgte, den skulle gøre det. Jo. Nej, nu ringer ens mor til en. Det var mor bare sagde, jeg har hørt, du skal ud på en lang rejse. Ønsker du havde fortalt mig noget? Sådan, nej. Nå. Ja, gem nogle penge. Så køber jeg en masse junk ting. Potion Bob. Ja, de er ikke randomized, den skide dem der. De er så normale, som de kan være. Det var da træls. Jeg kunne vel teknisk lige prøve at randomize den igen, og så se om der sker noget. Prøv lige. Hvis jeg lige går ind her i min Heart Gold mappe, så burde jeg vel kunne randomize den en gang til at se, hvad... Jeg ved ikke lige, hvorfor at den ikke har... Ingen idé om, hvorfor den ikke har valgt at gemme den her, men det har den bare ikke. Så vi prøver lige at gemme, og så ser vi lige, om hvis nu jeg randomizer en gang til. Om det så randomizer trænerne. Det er rigtigt, jeg må fange ind i det område her. Det er rigtigt, det skal jeg have gjort. Okay, så trykker vi, så closer vi lige det her ROM. Så laver jeg lige en kopi, så kalder jeg den test. Og så randomiser jeg lige det her område her. Og så siger vi... Trainers Pokémon. Sådan her. Det er bare random. Jeg håber det her det virker, by the way. Så... Det burde det nemlig gøre. Så lad os lige se her. Vi skal... var der en sidste ting, jeg lige skulle tilføje til det her? Så det vil... virke ordentligt. Tror jeg ikke. Gør, var det ikke pretty much bare træner Pokémon, jeg lige skulle ændre?
ser det ud til. Så lad os lige randomize den igen. Så kalder vi den for test. Sådan her. Så prøver vi lige at åbne den. Så, og nu må vi faktisk, by the way, fange en Pokémon. Please, vær noget godt. Bliv noget rigtig godt. Kom så. Sat. Fucking Grimer! I'm done. This sucks. Hvorfor skal der alting være en Grimer? Right, fuck den! Jeg gider ikke have den. Det kommer jeg sikkert til at fortryde nu, jeg ikke gjorde. Det var faktisk ikke meningen at dræbe den, jeg kom bare til at gøre det ved et uheld. Nej, der har vi en her igen! Ja, se en lorte Pokémon. Det er bogstaveligt talt. Giv Grimer dog en chance. Jeg kaldte den Humus. Åh, jeg skulle have fanget den og kaldt den Humus. Det havde faktisk været genialt. Nå, er der også den der grotte der? Skal vi lige gå ind der? Jeg ved bare ikke, om jeg kan gå rundt i den rigtige, men vi kan lige se. LOL, jeg kan se! En Jinx! Altså, ja, den er faktisk en brugbar Pokémon, det er det værste af det. Wait, jeg har Sleep Powder. Akarape Powder. Hvad så? Den er faktisk brugbar, for den har der en Ice-type. Og den er bare en bitch. Ja, sådan der. Så har vi den. Ja, det er en Pokémon Boobs. Selvfølgelig brugbar. Det er faktisk også en pige, den her. Hvad kan vi kalde den? Kæft, den spillede, dens lille billede her. Det ser mega dumt ud, det der. Vi kalder den for... ikke bitch. Jeg har lidt tænkt på at kalde den Drag Queen. Sådan her. Men jo, det kan faktisk godt stå der. Nej, det er med to E'er. Jeg ved ikke, om det er godt. Nicki Minaj. Jeg ved ikke rigtig, hvem hun er. Nicki Minaj. So I don't know. Pedoip. Hvem er Nicki Minaj? Hvem er det? Jeg kan se hende. Jeg kender ikke hende. Jeg vil lige prøve at søge efter det. Ligner det? Seriøst? Ligner det? Seriøst? Jeg synes ikke, det ligner. Ikke rigtigt. Drag Quest. Drag Queen, it is. Linse, den har faktisk godt været genial. En Kingra.
Damrock! Shakira? Det værste er, at jeg bliver nødt til at træne den her... Nå ja, nå ja. Hvis trænerne er randomized, så er det heldigt. Hvor lang tid har han streamet? 1 time og 8 minutter cirka. Om jeg glæder mig til Alpha Ruby og Omega Sapphire? Ja. Det spil skal jeg så meget have. Lad os se over. Jeg skal se, om jeg kan finde trænen. For jeg vil rigtig gerne lige se, om jeg kan... Om det er ordentligt. Nå, så jeg må ikke gøre det her. Det er bare sådan, like, nope. Ej, hey, jeg må fange Pokémon her. Please. Please. Oh yes! That's more like it. Nej! What? Alle chestpunkter for a critical hit! Jeg hader det her spil! Altså det eneste jeg har reglen, er, at jeg godt må fange legendariske, så jeg kan prøve igen teknisk set, men... Hvor er det bare fucking nederen det der? Så jeg må faktisk godt fange den. Men, ja. Det er ikke nær så fedt, som hvis nu jeg rent faktisk havde fået den first try, vel? Oh my god, jeg kommer til at spilde så mange penge på det her. Det er straffen for at prøve alligevel, det der. Hvor er det fucking nederen? Der er ikke engang nogen grund til at prøve at fange den igen. Den kræver så mange, mange pokeballs. Nå ja, sleep powder, det er sgu da rigtigt. Fuck, hvor nederen det der. Ja, den skød... Åh, den skød Hot Wings! Vi fanger den efter. Vi fanger den efter, og så kalder vi den for Hot Wings. Jeg har bare ikke talt mange... Okay. Kan jeg klare mig herinde? Ah, okay, vi skal over til tårnet, rigtigt. Vi er inde i Bellsprout Tower. Det har jeg altid synes var uhyggeligt, det der, men det, prøv at se, hvordan den bevæger sig, det er bare sådan et... Ah. Okay.
Lad os se, om de bliver randomized. Det tror jeg, de gør. Okay, det er blevet randomized. Det er blevet meget randomized, hvad de har. Vi starter ud med en Raikou. Jeg kan vist ikke bruge et fysisk angreb på den. Takedown, nej. Ah, han er en Squirtle! Dø, skal du. Jeg kan godt bare ikke noget med tackling. Coughing. Og det er nice at se, at det er blevet randomized nu. A big pearl! Åh, den er mange penge værd, ikke? Fuck yes! Nice! Han er cyklist! Han er cyklist! Det ligner han jo overhovedet ikke! Cyklisten Joey! That's so much him! Åh nej, Confuse! Kan Drag Queen ikke klare det? Powder Snow, nice! Mush Dump, det burde jeg godt klare med Drag Queen. Så. Sov. Og der er også folk, der siger, læs kommentarerne, sådan at jeg læser dem, men det er ikke alle, der reagerer på, fordi det er ligesom ikke det, det handler mest om, der livestream er, men jeg prøver at reagere på så mange som muligt. Det er faktisk en ret nice type, når den har både ghost-type angreb og det hele. Det er faktisk en ret nice ting. Nå, så siger man, at vi skal træne noget lidt mere. Det er træls, du ikke må fange modstanders Pokémon'er. Det er måske lidt snyd, ikke? Hvorfor jeg går efter subbotten? Jeg har faktisk skrevet til Twitch og spurgt omkring subbotten. Bare for at spørge, om det er hele taget noget, jeg kan få. Jeg regner med, at jeg godt kan, men I don't know, det er også bare, jeg er ikke helt sikker på, om jeg vil have subbotten. Endnu. Jeg vil sige, det er så nok det, man så har 700, der ser med lige nu, giver ingen mere lyst til det, by the way. Men... Ej, en Altera! En Tyranitar! Det er et fucking nice Pokémon. NEJ! Bullshit! Jeg havde ikke tænkt på, at den har bite. Jeg er rigtig heldig i det her livestream her. Vi har allerede tabt en Pokémon. Nu ved jeg godt, det var en dårlig Pokémon, ikke? Men... Nå. Øv. Så, Jigglypuff, dø med dig. Gør så, Sammy. Pa, pa, pa,
I skal lave en 1.8 server. Nej. Åh nej, jeg begynder at glitche igen. Ja, der glitchede det hele. Reset. Men Robin, køb noget held. Ja, det synes jeg faktisk også, jeg burde. Ja, jeg tænkte, at det var random udvikling, og det havde været noget af noget specielt noget. Reset. Sådan der. Ja, missing number tilbage der. Hey, det er en Chirubi! Det er ligesom den der Pokémon, vi har. Normal Berry. Hvorfor vil I ikke lave en 1.8 server? Først og fremmest, er 1.8 udkommet helt endnu? Vi gider ikke bruge snapshots. Og i det hele taget, så Minecraft server, vi har lidt droppet det efterhånden, fordi folk, de kan ikke finde ud af det. Jamen ja, der er ikke ret meget, hvad kan man sige, der er ikke ret meget glæde i at have den her, at have Minecraft serveren, fordi at det eneste, der er derinde at lave for os, for mig og Sami, det er, at når vi kommer ind, så bliver vi bombarderet med folk, som der bare kommer sådan, like, hello, stå lige der, så vi kan tage et billede af dig. Det gider man ikke. Det er meget, meget sjovere med Garry's Mod serveren, vi har sat op. Den er langt mere sjov. Måske også fordi, at Garry's Mod serveren, at den er noget, vi selv gerne vil spille på. Hvorimod Minecraft serveren, den siger sig ikke en skid. En graveler. Hvorfor prøver jeg at trykke run? Nå, til Minecraft-ekspeditionen, det kommer der lige så snart, at alle modsene er blevet lagt over. Men lige nu er der desværre ikke mange af de mods, vi bruger. De er der ikke rigtig til 1.8, jo. For eksempel sådan noget som More Creatures og sådan noget. Og den kan vi ikke rigtig lige undvære, for nu har vi spillet med dem så længe, ikke? Nu skal vi se. Der har vi ham her! Har vi YouTube, der står derop? Whoop! Vi ser, at vi får hop. Åh nej! Ah! Ah, Golem er alle Pokémoner. Fuck yes, den får lige test på et slag der. Mwop. Men det kan du på YouTube? Ja, det kan du lige tro, jeg gør. Nej, ikke Magma! Ah, smuk, hua. Men jeg bliver lidt nervøs, når jeg ser en, ild-Pokémon. Sådan der. Han hed Schoolboy Mark, ham her. Honning. Hey, der er en vild Pokémon! Claydol kan bruges, det er en Ghost-type. Det kunne næsten ikke være mere heldigt, det der. Så, nu fanger vi den! Hvad så der? Nu skal I bare se. Klik! What?! Og den teleporterede væk, imens den var fucking en sov!
Det her er det bedste Nuzlocke, I nogensinde har set. I kommer aldrig til at se et bedre Nuzlocke end det her. Fordi jeg er så pro. Fuck! Så... Så lad os se her. Hvis jeg finder en Mewtwo eller en Mew, så bliver jeg glad. Hey, hvem er Sammy? Hvordan har hun det? Nå! Sammy kigger ikke engang på mig, hun bare sådan... Nye. Jeg er super gaffetape med Pokéballen, I know. Åh, oh, ved du hvad jeg har? Jeg har sådan en her. Om nom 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 nom. Jeg vil gerne have en nemlig. Fordi inde i den her, der ligger der lige fire af dem her. Tror jeg. Ja, der ligger... Ja. Fire. Om. Så vil jeg gerne have sådan en her. Det smager fucking godt. De er lidt varme måske. Det er lidt bedre, hvis man lader dem ligge i fryseren en lille stykke tid. Sådan, så de bliver hårde. Så kan man æde chokoladen, og så æde det der hvide snask ind i bagefter. Altså, vi kan... Jeg håber, den der perle, jeg fik, er den ikke meget værd? Okay, det er faktisk ret nice, den der. Magical leaf, I guess. Big Pearl. Oh, nej, det var forkert knap, jeg trykkede på. Yay, den er masser af værd. Det var ret nice, det der. Så skal vi... kan vi købe lidt flere Pokeballs og det? Nom. Og jeg har også lige kommet tanke om en ting, jeg har glemt at gøre. Jeg har glemt, at vi skal, at Drag Queen er død. Så vi skal lige ind og smide Drag Queen væk. Som, det var fucking nederen. Åh. Øv. Nom. Hey, er det ikke noget med, at det giver et random item herop? En gruppe? What? Den funktion kender jeg ikke. Nå, lad os gå ud og owne stedet her. Det er helt uhyggeligt der. Nej, hvor ser det et S? Eller det er dollartegn, er det ikke? Nej, det er et S. Jo, det kan faktisk godt være dollartegn. En magneton der. Ja, paralyzed, mange tak.
Fuck, hvor træls, du bliver nødt til at gå tilbage igen. Prøv at træne tomat op. Ja, men det eneste er, det er endnu en græstype. Og den er så lavt level allerede nu. Så jeg tror, jeg venter lidt med den. Så vil jeg hellere finde en anden, der er bedre. Åh, ikke en Pidgeot! Det pisse champ, den er super effektiv. Jeg kan ikke lide, hvor meget vi bliver skadet hele tiden. Jeg ender næsten med at skulle gå ind og bare level min little Sammy op en del. Bare så hun bliver overpowered, fordi så vi undgår hun dør. Jeg tror bare, vi lige prøver at level os lidt op her. What the fuck, man? Den er mega tyk! Så, vi leveler lige Sammy en lille smule op, så hun ikke dør. Ja, ja. Nå, hvor ser den der bare lille sød der. Hvor er træls? Okay, der er en der skal på toilettet, men tager bare lige sin telefon med, så han kan se videre. Okay. Ad. Og ja, jeg ved godt, det er lidt nederen, når jeg sidder og gør det her, men jeg bliver nødt til lige at... Jeg vil gerne lige sørge for, at jeg ikke dør! Fordi det er ret nederen, hvis jeg mister det hele. Så En Monferno! Hvorfor alle starter Pokémonerne her bare? Så, når vi er level 1, når vi er level 20, så går vi over og slår ham ned. Razorleaf! Den er et physical, og den er også et physical. Der tager vi en sted for Elefrø, den er ikke så god i længden. Men jeg vil gerne have højt level. Nå, hvis jeg går ind, altså der er en der lige begynder at spørge om ændre på det her med med selve filteret til at lave det højere opløsning. Okay, det fuckede lidt det hele op. Det ligner fucking lort, det der. Det ser virkelig dårligt ud, det der filter der. Det ligner også lort. Det er pænere. Jeg kan ikke lide, når det... Når det... Jeg synes, det ser mega grimt ud, når man får, når man... Altså, sådan nogle spil her, der skal forblive pixelstil. Det skal ikke blive sådan noget fis der, når man gør det der. Det ser ikke pænt ud.
Lad os se. Så lad os dræbe ham. Og se, det er da dollartegn, det der, er det ikke? Hello, skal vi give ham nogle, så skal vi vende mod ham. Wait a second. Hvordan kan vi være så højt oppe, at der er skyer? Når selve Pokémon styrkecenteret er så stort. Altså, han er nogle lort-pokémoner. Nej! Ikke en ildtype! Okay, godt. Den bare spiller sin tid. Dejligt! Ja! Perfekto! Jamen, så nåede det rigtig godt, det der. Vi fik det. Hvor er så elm? Var det ikke? Var det ikke det der med, at vi måtte få vores Pokémon æg? Ba-ba-ba-rap! Hey, der er der... Han vil være en Geekberry. Roustberry! Lumberry! Aquaberry! Okay, så lad os se, hvordan... Og her har jeg... Den der har jeg ligesom været før, så jeg kan desværre ikke fange den her, selvom jeg gerne vil have den her. What? Nå, Pokémart! Okay, der er en eller anden derinde, der venter på mig. Nå. Ville vi gerne... Nå ja, det er så sjovt, hvis du siger nej til, at de skal til der med ægget, så bliver de bare ved med at sige, ej, kom nu, kom nu, kom nu! Så har vi fået Pokémon-ægget. Jeg glæder mig lidt til at se, hvad det er for en Pokémon. Det er en garanteret ikke Togepi. Et par Super Potion med en rigtig god dag. En Repel eller to vil heller ikke skade. Hey, hvem er du? Okay, hej hej. Nice, nice. Han gav Miracle Seed. Fuck yes. Den gør græsangreb bedre. Hvad har vi? Vi har en græstype, som vores Pokémoner.
Lyspæren på mit badeværelse desværre sprunget. Det var en 30 watts glødepære, og den kan man ikke købe længere. Tror du en 40 watts pære klarer jobbet? Altså, jeg vil anbefale dig i stedet for at skifte den til en LED-pære i stedet for. Her må jeg så ikke fange noget, må jeg? Tror jeg ikke, jeg må. Nej, det må jeg ikke. Det er det samme på mig. Åh nej! Okay, en feebas. En Leafeon! En Dødion! En Pummer, der er dum. Altså, LED-pærer er ikke så dyr igen. Hvis du bare køber en... Hvis du bare køber nogle ordentlige nogen, så er det okay. Men du kan også bare have nogle generelle sparepærer. Jeg vil sige... Jeg vil ikke bruge glødepærer nogensinde. De... Oh lol, Sammy har den til mig. Nå, så jeg måtte ikke få det, Sammy Holt. Nå. Så lad være med at være sådan en diva, kan du bare. Hey, men de skifter virkelig rot der. Dead Rising 3, det ved jeg ikke rigtigt, om jeg skal have det. Jeg er ikke helt sikker med det. Jeg skal nok komme tilbage til Hot Wings senere, men jeg kommer til at spille... Nå, okay, der kom den så. Det er bare, den er så stærk, og den kommer til at skade mig en masse. Og jeg kommer til at spille en masse på... Og jeg kommer til at slå den ihjel på første gang. Nå, Svisk, du opkaldte efter en Bulbasaur. Det var en Bulbasaur i starten. Da. Er det her et nyt område, eller er det det samme? Ikke en fucking Delibird. Fuck Delibirds. Skal vi se om det er et nyt område? Nej, det er det ikke. Okay, lad os se hvad de her har at tilbyde mig. Ja, det var skuffelse netop. En skøjpue, et eller andet mærkeligt. En seal! Nu kan du dø, Kato! En pelipper! Det er det dejlige ved, den er helt vildt, what the fuck, en level 15 Manaphy? Ja, ikke Sweet Sand, det gider jeg ikke have. Og ja, Delibird er faktisk også lavet ud af, jeg mener det er lavet ud fra julemanden. Okay, lad os se. Jeg vil gerne have de der dimser oppe i toppen. Hey, der har vi Hot Wings igen. Nå, det. Jeg har fanget en Fearow og kaldt den for grip. For grip.
skal lige have den der, dims der. Og ja, jeg skal opdatere min PC-specs nede i bunden med den der 3TB harddisk, der er bare, ikke lige fået gjort. Hvad gør en blå fløjte? Oh, nice! Den gør man kan, det er ligesom en pokkeflyvet. Og jeg kan godt se, at vi overpower Sammy en lille smule, men vi er nødt til at overpower hende meget. Men, oh ja, faktisk sjovt, at jeg egentlig spurgte, hvad jeg synes om min ATX M50X'er her. Det er headset, jeg har, by the way. Jeg vil sige, det er et rigtig, rigtig, rigtig godt headset. Jeg er fuldt ud tilfreds med det headset her. Når du ser SteelSeries Elite, for eksempel, det jeg havde købt før det her. Det var et rigtig, rigtig godt headset, altså, hvad kan man sige, byggelsemæssigt og sådan noget der, men det her, det er langt bedre. Det er rigtig, rigtig nice, og generelt, jeg har været fuldt ud tilfreds med det. Det er super fedt headset. Man kan godt høre på det, at det her, det ikke er et headset, der har kostet 500 kroner, eller det ikke er et headset, der har kostet 20 kroner eller sådan noget. Det blev det mere mørkt, spillet gjorde det ikke? Hvad mit ATX M50X har kostet? 1200 kroner, mener jeg, det var. Nå ja, bare 1 million for en slowpoke hæl. Det vil jeg gerne. Men selve det headset, jeg har, det koster også... Du kan få det til 1000 kroner, hvis du har den version, hvor kablet sidder fast på. Jeg tog den version uden kablet sidder fast på. Det kan du sagtens lade være med at gøre, men det valgte jeg. Hvor lang tid vi streamer, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg holder mig til 2 timer eller sådan noget. Eller, det ved jeg ikke. Lige nu er jeg oppe på 1 time 45. Men det får jeg se. Det når jeg bliver træt, eller hvad jeg gør. At jeg stopper. Hvor er det nice, bare kan tæske hende her. Ikke fucking curse. Åh ja, det var ikke Cursed og det slemme. Det er Destiny Bond. Den var virkelig ond, det angreb. Det var den der, der var slog os ihjel. Vi må faktisk fange Pokémon herinde. Du stødt ind i mig, Sammy. Hvorfor gjorde du det? Skal vi se, hvad vi får? Fucking Goldpin! Kan vi fange med... Nej, det kan vi ikke. Fuck! Så er han en Celebi, ikke? Ja. Fuck logic. Han er bare lige en af de mest rare Pokémoner i anden generation. Hey, her er en møgopfanging. Et Uxie. Kom så. Nu fanger vi den her. Nej! Den her item, der slår en selv ihjel! Fuck this! Hey. Vi kommer aldrig til at få en god Pokémon. Når vi så endelig får en god en, så dræber den sig selv.
Men den må vi ikke fange, den der, for den... Hvad er det sådan, der er noget spændende herinde? Så. Ej. Hvor er det bare fucking nederen? Okay, lad os se. Sudamuro! Kom så, nu skal du dø. Han må gerne også bare give mig noget godt. Ja, en level 4. Jeg er ikke så heldig, synes jeg lige nu. Om jeg vil købe en Wii U? Det er sjovt, du spørger. Altså, Majasami vil købe en Wii U, og det har vi nævnt i Minecraft-ekspeditionen faktisk, at vi gerne vil have en Wii U. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg kan vise det, uden at... Okay. Der er nemlig en, der lige spurgte, om jeg vil købe en Wii U, og jeg vil sige, mig og Sammy vil gerne købe en Wii U sammen. Vi har begge to fødselsdag her, og vi tænkte på at give den til gave til hinanden, fordi vi... Ja. Vi har længe gerne vil købe en Wii U. Så... Er det her svar nok? Eller... Så jeg håber, det er svar nok på, om vi køber en Wii U. Fordi jeg har en i hånden. Ja, det er en æske. Den er ikke åben endnu. Det er fordi, jeg tager den med over til Samrita. Så den sidder bare sådan totalt herhjemme med mig, og ikke laver en skid, indtil jeg tager ind til hende. Så der kommer vi til at lave en unboxing med den og sådan noget der. Så det bliver rigtig fedt. Og vi har også fået to spil med til den. Der er Mario Kart 8 med, og der er Super Mario 3D World med også. Og så har vi også en Wii U Pro Controller. Og det nice er faktisk, at der er en fan derude, som der havde set den her en af vores Minecraft-ekspeditioner, hvor at vi havde sagt, at snakket om at købe en Wii U. Og så nævnte han, at han havde en Wii U til salg, som han gerne ville sælge. Så mig og min lillebror, vi var ude her i går. Ja, det gør jeg lige meget, hvornår det er, men vi var ude i går, hvor vi kørte videre ud til personen, og der kørte vi ud og købte Wii U'en af ham med to spil og controller til. Det var mega nice. Så det var mega fedt. Det er rigtig fedt, når man faktisk... Det der med, at man lige pludselig bare har... At der bare en, der bare lige pludselig bare en eneste fans, der kontakter en med det, og bare har en... En rigtig fint, rigtig fin pris på en Wii U, så den kunne vi ikke lade være med at købe. En Glaceon! Hvad den kostede, det er irrelevant. Men jeg skal bare sige, det var en fair pris for noget, der er brugt. Måske faktisk lidt billigt, men... Om jeg får problemer med Nintendo. Nintendo er blevet lidt mindre strikse med YouTube-videoer nu. Før i tiden, der mente Nintendo, at de ejede nærmest, at hvis du uploadede noget med deres indhold, så ville de faktisk... Altså, det mente før i tiden, at de ville eje den her livestream her. Men de mente, at det var deres livestream. Fordi de havde lavet spillet, og det er sådan et... Nej. Vi må faktisk fange en Pokémon her.
Så jeg regner lige med at give mig selv noget liv, og så kan vi prøve. Noget siger mig, at Sammy er blevet lidt overpowered efterhånden. For jeg synes, jeg smadrer ild-pokémoner med ild. Eller med... Åh, det er Team Rocket! De vil stjæle slowpokaler! De skal lade være med det der! Lad os se. Så. Lad os prøve at se, hvad vi kan fange her. Please. Luxio. Det er faktisk en OK Pokémon. Så, Rape Powder. Problemet er, at jeg kan ikke skade den. Så jeg bliver nødt til bare at kaste Pokéballs og håbe på det bedste. Det er problemet med, at jeg har overpowered Sammy så meget. Jeg har ikke nogen... god Pokémon rigtig. Eller en god en rigtig. Det var tæt på. Og så 23 42 55. Hey. Digital. Skal vi kalde den for... Hvad skal det være digital, vi kalder den da? Digitalia. Det lyder faktisk mega sejt. Digitalia, det lyder fucking sejt. Ja, tomat er level 2. Den kan ikke skade noget, jo. Starter kunne også have kædet, men digitalia synes jeg lyder ret sejt. Så lad os beholde digitalia-ideen. Den... Okay, der er stadig lang tid til, at den også sådan, at den vokser op. Hey, hvad med dig? Sammy, hvad? Sammy seems to like to wanna play with bacon. Lidt sjove sætninger kan der da godt komme ud af det. Digital er for Phineas og Ferb. Oh fuck no, please. Sig ikke, at jeg lige har opkaldt noget efter det. Bum. Skal vi se her. Men jeg ved heller ikke, hvor meget længere... Jeg har lavet livestream i 2 timer nemlig, og det er også vist der ved at være, hvad kan man sige, spisetid efterhånden her hjemme ved os. Eller, det er det ikke lige nu, men... det er jo ikke så langt væk fra spisetid for de fleste folk og så videre. Så jeg tror faktisk, folkens, at jeg vil til at sige rigtig mange tak for at I så med i den her episode af... Pokémon Random Nuzlocke. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt, og det har været super fedt at se, hvor mange af jer, der er kommet og se med. Det er ret overraskende. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville have 700 til at se med næsten hele vejen, faktisk. Men der var næsten 700 konstant. Det er virkelig, virkelig fedt at se. Så ja, folkens. Jeg vil bare sige rigtig, rigtig mange tak for at se med den her Pokémon Random Nuzlocke. Jeg håber, at jeg synes, det var rigtig spændende, og det var sjovt at se med. Åh, jo, jeg må godt stoppe, folkens. Det må jeg godt. Så ja, jeg vil gerne sige rigtig mange tak for at I så med. Og ja. See ya.